Jeg vil vise jer en by, jeg har bygget. Jeg har lavet lidt korn. Sådan nogle hus her. Ja. Der kan man lige se sådan en lille hus. Der. Og så er der et til herovre, som jeg har bygget. Ja. Så er der det her. Det er der ikke så meget. Kun lige nogle en ting. Og Se mig, far. Og så er der også et hus her. Og her. Det ser sådan her. Det er lidt mørkt. Oppe i toppen. Så er jeg ved at bygge en lejlighed her. Ikke så stor endnu. Jeg har ikke rigtig noget i kasserne. Ingenting. Så er der nogle rum her. Så er der et til det er ikke så stort. Og så er der det her hus. Som jeg siger. Så er der lige ovenover. Der er sådan et spisebord. Man kan sidde og spise. Så er der det. Og så det sidste, jeg vil vise, det ligner alting. Og så slutter farvel.